Er Kasper med i samtalen? Ja, men han skulle noget med sin lille søster. Nå jo. Så har jeg lige sendt ham 500 kroner, og så er han der engang. Hvad mange? 5.000! Nå, lyttede du? Vi kan lige smutte over til dig. Ja, så kan jeg ikke lytte to. Okay, men jeg har altså ikke bygget noget. Det er bare der. Du ved bare, hvor du vil bo. Ja. Så skal jeg lige... Så venter vi lige. Der er en anden, der hedder Dennis, hvor jeg kommer ind. Oh ja, det er et perfekt navn. Hvorfor hedder du ikke Dennis Flexer? Nej, det passer ikke, Dennis. Og jeg har også været vild i, at jeg løbet så meget rundt her. Så du har Jeg næsten ved ikke, løbet. hvad for en vej der er til portalen. Magnus, jeg har talt med dig. Nå jo, det er de her zoner. Der er Jeg har sådan talt en... med dig. Nej, vent lige lidt. Vi er lige i gang med det. Ja, okay, så talt med Ja, jeg har valgt det her sted. Jeg accepterer dig. Men hvordan skulle I lige komme hen til mig? Jeg tror kun, I kan komme hen til mig, hvis det er at jeg er online. Nej. Jeg tror, det er. Danny, det her det er et fucking godt pengested. Tak, Magnus, for penge. Ja, værsgo. Fordi de er fucking mange penge værd. De der mustone, man tjener så sindssygt mange penge på det. Nu var det her sted var tæt på portalen, ikke? Hvad så? Lava. Er det hvor din base er? Hvor? Ja nu. Hvor Magnus er? Nej, Magnus har lige mig. Der er ikke noget. Der er bare nogle kister. Seriøst, det der er... Okay, der er lidt stik sådan noget. Seriøst, det er... næsten intet. Men der er gentagende indgang. Der er 2 indgange, hvor man ikke skal grave. Hey! Stop med at slå mig, jeg har intet mad. Danny, du har helt brød. Bum, fik det. Det har godt nok været en creeper. En creeper? Ja, jeg vil gerne... Må jeg se den creeper? Hvor den er sprunget? Ja. Hvor er du? Ja, Der. Ja, den var. måtte jeg få noget mad? Hvad for noget brød? Spring. Danny, må jeg se, hvor din base er? Få noget? Hvad du har? Nej. Du fik ja. Danny, må jeg godt lige prøve mit nye sværd på? Nej. Nej, jeg skal. Er der sharpix på? Okay, nu har jeg 4 hjerter tilbage, og healer stadig væk, ikke? Jeg kan ikke engang løbe. Giv noget mad. Jo. Giv mig, jeg har brug for mad. Den der... Undskyld, det var ikke dig. Giv mig. Tak. Mere. Jeg var tæt, for jeg skulle tage lidt. Dem har jeg skanet mere, så jeg er tæt bare. Tæpper. Ja. Det er black money. Hvad nu hvis de flygter fra det der sted, for nu ved de, hvor du er base, så nu gider de ikke bo der. Hvad nu hvis de rejser med dig? Okay, en eller anden, der vil have en pickaxe. Det vil jeg. Mine vil gå i stykker. Reaper. Det vil jeg gå i stykker. Ej! Her er det bare mere ved at gå i stykker. Ja, jeg har også skanet for en crafting table, en ovn og en kiste. De havde taget de ting, vi havde lavet dernede. Crafting tablen og ovnen. Det har jeg skanet tilbage, Magnus. Nej, taget tilbage. Har du Det fået selv. mad, Daniel? Det her fandt jeg i en af kisterne. Daniel, har du fuld mad? Ja. Så skal vi den ud. Hvorfor får du det? Fordi du har diamanter. Creeper. Charge creeper. En levende. Kom, den er vej. Nej, I skal ikke slå den ihjel. Hvorfor ikke? Ja. Nej, creeper. Jeg har et godt sår. Spring.
Ej, det gør ikke noget. Olli, den vibersprang, der hele vejen over i lavaen. Jeg stod også op i hovedet på den. Du var så lidt, der lige var. Har kun et halvt liv nu. Jeg gjorde sådan lidt. Ej, jeg har faktisk næsten reddet helt fuldt liv. Det var bare fordi, jeg prøvede den på det. Olli, jeg skal lige prøve noget. Au. Meget Olli, skadet det er så... Daniel, kom lige hen til Det lavaen skadede igen. 4 hjerter. Nej, jeg gider ikke. Det skadede faktisk... Jo, kom her til lavaen. Det er også lidt svært at komme hen til lavaen. Du kan ikke røre lavaet. Au, stop lige. Jeg har fundet en ged. What the heck? Ged. Jeg har faktisk fundet 3. Nej, kun 2. Der er ikke geder. Okay, bliv stående der, hvor jeg er alle sammen. Okay. Olli, du bliver stående der. Danny, du kommer over til Oliver. Og står ved siden af mig. Ja. Og jeg kommer hen til... Jeg Ja, kommer til... Kasper, du stiller dig så ved siden af mig. Skal vi? Se her. Der er givet 1, og der er givet 2. Nej, der er jeg givet 1. Og der er... Jeg skulle have Der er taget givet en lava hen over. Der er givet 2. Og der er givet 3. Jeg skulle have taget Danny, noget lava. Danny, for- Danny. Jeg skulle have taget noget lava og give den lidt lavabad. What the... Og det med lava. Jeg finder lige noget lava. Hvorfor Nej, du kan skal du ikke ikke det Du skal ikke ihjel. Og det mener jeg. Jeg skal lige finde noget mere. Jeg skal lige finde noget. Magnus! Han mente det. Han dropper alle dine ting. Bare TP mig. Hvor er du? Hvor er du? Den er bare TP mig. Væk. Jeg finder et damehoved dernede. Hvad er for det? Hvad er for Det det? går ikke. Det var så let. Danny fik kun det her. Danny, jeg vil lige prøve noget. Prøv at stille dig her. Prøv at gå ind Nej, i jeg den her mangler boks. noget. Jeg mangler en jerndør. Danny, du får den, hvis du går derind. Nu har du din hjertedør. Olli! Hvis du går derind, får du den. Bare vent så tæt på den, ellers så skyder jeg et æg, når jeg ødelægger den. Så skyder jeg æg på jer. Hvad vil du slå mig? Nej. Hej Magnus. Jeg sagde, at du skulle gå væk. Han vil have din hjertedør. Jeg slår dig ikke. Det skulle det ikke på dig. Ja, hvad så? Skift flere. Hvis jeg havde en burpil, ville du så meget have været død. Au, au, au. Væk. Det er fucking kun en blomst. En god lille blomst. Vil du have noget tis? Jeg tisser lige. Jeg skal tisse. Ja, det var dejligt. Der ligger tis på jorden. Jeg mangler en crafting table. Hvad lige var? Hvad laver du deroppe? Jeg skal væk fra dig. Så giver jeg crafting table. Jeg kan ikke nå dig. Jeg kan slet ikke nå dig. Det er nok til Og dig. nu er du ved at træde mig. Du er ved at træde mig hele tiden. Fordi du bare bliver ved med... Fordi du bare bliver ved med at slå mig. Jeg bare bliver ved med hvad? Med at slå mig. Jeg kan ikke helt forstå, hvad du siger nu. Flink på ryg, og du hopper. Au, au, au. Ikke med mad, ikke med mad. Au. Magnus. Tis! Tis! Jeg mig ned på... Tis! Nej, Tis! ikke Tis! halvfjerds. Tis! Kom, Tis! liv. Det kunne du bare have sagt. Hvor er sådan en Ej, Olli. Ja. Kom her. Magnus er han dræber folk. Altså, det kan jeg. Jeg er bare i beef. Seriøst, det var altså ikke mig. Det var Oliver begge gange. Det ved jeg.
Nej, det var slut. Det var Du har ham. fortjent det. Væk. Hvad? Jeg slår dig ikke. Jeg løber bare rundt. Er han efter mig? Ja, hvad tror du? Au! Du skal ikke gå tæt på mig. Yes, god, der var lige mig. Skulle du lige til at slå mig? Jeg går, Jeg sagde, du ikke skulle gå tæt på mig. jeg går rundt Og med. det var med så stil testeplan. Jeg går rundt med. Ja, den havde virkelig skadet. Jeg har kun fucking et halvt liv. Er det bare mig, eller blæser det ved Daniel? Det gør vi. Okay. Jeg snakker ikke. Ja. Det blev jeg. Vi er slet ikke taget til Warp Shop. Jeg så godt, hvor jeg tog ind. Jeg kommer hen til workshop nu. Ja. Jeg vidste Jeg det. mangler med. Danny, jeg skal nok prøve at se, om jeg kan hente. Kommer du snart til Warp Shop, Kasper? Jeg kan lige hurtigt ordne noget. Kommer du snart, Kasper? Kommer jeg skal lige skade ham der. Kom nu. Hvis jeg kan fange mig. Yep. Og han er skiftet. Hey, Jeg ved det. nu har jeg altså kun et halvt hjerte, Magnus. Så æd noget mad. Ja, jeg kan se, at vi ikke... Du kan ikke finde mig. Har du overhovedet noget mad, Danny? Og nu har jeg nok. Og nej, jeg har aldrig... Og så lad dig være, lyv. Ja, du har lige givet mig 2 stykker. Hvad kigger du? Tak for droppet. Den har du fået fuld liv. Nej. Hvorfor? Så gør det sagt klask, klask. Balabing, balabong. Men han er her ikke engang. Han skimmer sig om bag træet. Har du ikke set ham? Jeg tænker, Jeg kan ikke engang se jer, hvordan kom du herinde hen? Vi kom. Magnus. Magnus. hvad spurgte du med, så blev sådan noget? Og nu er der guldabord på. Hvad? Der er guldabord på. Det har jeg da. Jeg ved ikke. Jo, det har jeg. Fordi hvis man bliver ved med at slå mig bare næver, så sker der noget. Prøv at slå mig med bare næver hele tiden. Og jeg rører ingenting. Sker det ikke snart? 10 sekunder. Hvad er det der? Se, jeg slår dig engang. Jeg slår dig engang. Hvad er det, der sker, Kasper? Nej, det der stykker. Det er dårligt. Hvad? Du er til. Ham her kan ham med det sorte hår. Jo, men han bliver der bare for en kan Jeg hænge. har også et af hans hoveder. Ja, det ved jeg. Jeg har en. Jeg bliver ved med at få dem her. Det kan du ikke gøre noget ved. Au, han slog mig. Hvorfor siger Magnus? Au. August.
have 20 diamanter. Ikke sige noget, hvis jeg får 20 diamanter. Er der? Jeg har 20 diamanter. Magnus, hvis du ikke siger noget, så må jeg få 20 diamanter af dig. Hvis han siger noget, så må... Hvis han ikke siger noget, så må jeg få 20 diamanter af ham. Prøv at se, hvad der ligger i vores kiste nu, Kasper. Jeg gætter på diamonds. Eller lad det gå. Magnus, hvis du siger noget, så kan du så ikke give mig en... Og for 4 diamonds. Giv mig det. Men hvis du ikke siger noget, så skal du give mig 20 diamanter. Men det er jo fordi, han ikke er inde på det. Undskyld, jeg klikker bare ind på det igen. Nej. Jeg vil også gerne 2. Ja, de ligger i kisten. Han har selv ment, at jeg går på... Ja. Jeg skal skam selv bruge. Men det har jeg jo ikke. Det har jeg jo slet ikke, Kasper. Er du seriøst, altså? Jeg ved, hvordan jeg kan gøre mit hus skyde. Der ligger 4 diamanter. Tilfreds. Og lige tilfælde lige til dig. Jeg gider ikke være her, når det er mørkt. Jeg hvor? Tis. Tilfælde mig nu, inden jeg dør. Hvorfor slår du? Det gjorde Hvad jeg. sker der, hvis jeg slår dig hele tiden? Du får med det her at gøre. Ej, du tager skade, jeg er tårnt. Det har jeg jo ikke. Kasper ødelagde det med tårnt. Du sagde ellers, du havde tårnt. Og det troede jeg på. Ja, du troede på det. Kasper! Det der, hvor Kylling attack! hvor må du kylling attack? De prøver alle sammen at komme ud. Ingen må slæbe mig. Hvad er kyllinger? Der er meget mad derinde. Ja, der er også æg. Så man kan lave kage. Nej, men jeg skal have Vi skal altså også have mælk. Ja, men kyllingerne prøver at stikke af. Jeg kan godt lide bare skyde løs. Så er der kyllinger! Kasper, kommer du med slagte ting? Må jeg godt hjælpe med at høste? Der er en kylling, der slår fri, Olli. Det ved jeg. Se, det er Putte. Jeg høster Den, for jer. tak. Nej, nu skal du ikke. Kasper, det er ikke dem der... Hvis jeg slap nogen ud her til dig. Kasper! Du må ikke slagte dem, siger jeg. Jeg har slappet dem ud. Nu er det stukket af på grund af dig, altså. Find dem. Jeg har fundet nogle af dem. Oh yeah, bitch. Der er også en herhenne. Jeg slår lige græsset, så er det nemmere at se. Ja, jeg slår jeres hvide. Ja, så længe du bare giver os alle sidste. Stem som dem, du Og hvide. Jeg skal nok lægge det i kisten. svenske kisten store op. Jeg går op med det. Op med det. Bare slå mig med en hånd.
slå mig med en hånd. Bliver flere gange det. Slap svens. Black tier, black tier. Nej. Du solgte dem sidste gang. Okay. Hvad skal du bruge flere til? Jeg har 44. Og lige, hvad går du egentlig med den der fjerde, jeg gav jer, hvor, som vi fandt i det der, det der, hvor vi... Det kan jeg da ikke huske. Jeg tror, jeg skal bruge det. Der stod ellers sådan sjovt. Du kunne bare give det. Nej, Gone died. Nej, der stod altså noget andet end det, du sagde, Kasper. Kasper, skriv lige skrådstræk start, kig jo. Hvem venter på det? Kig, da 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 da. Der er ingen, der kan fatte det jernsyn, der lige Det var... Ups, det var vist mål. Der er alle fatsvage lige nu. Nogen, der vil have godt armor. Mig. Og jeg har næsten ikke noget armor. I kan få en hver. Siger du det til planen? I kan vælge en god eller en dårlig. God så. Den, der får den gode, er den, der får det, der giver mindst armor. Men den, der får det dårligste, det er den, der giver mest armor. Okay, dropper du? Hvem vil have hvad? Jeg vil gerne have det bedste. Men det er ikke... Okay, Det er så... lige godt. Ikke helt, fordi de er forskelligt. Okay, Kasper, du gad have det bedste, men det, der giver mest armor, og Danny, du får så bare den anden. Det, der, 3, hvad er det? det gør så, du virkelig næsten lidt skadetager. Jeg har protection i V. Så er den dårligere. Jeg siger så guld, den der guld, den bliver dårligere. Kasper, jeg har noget tjej til dig. Og det her, det er gode penge. Og så har jeg også de her fakler til dig. Og så er det her til dig. Så er det der til dig. Den der gang i high, den skal der ikke være noget på, ellers kan der ikke spawne nogen. Plus så skal noget af lyset herfra også fjernes. Det virker ikke, Danny. Hvis I gerne vil have det til at virke. Så virker det stadig ikke. Nej, der kommer også lys ind. Nej, inde på. Giv den inde på. Jeg får det til boks. Ja, du bræsset! Brugte du lige min inderpol? Jeg brugte min inderpol. Du sagde, det var bras. Nej, det var ikke det, der bræs. Jeg droppede det guld. 2 golden chesterpater igen. Og så smidte han den bare for at komme ind i den anden ende af vores slime-farm. Jeg bare kunne have hoppet og så gået derhen. Kom den overhovedet derhen? Har død. Hvordan dør du?
monster. Jeg var ved at dø af monster. Hemmelig den lille. Jeg dræbte monsterne med en pickaxe. De er godt nok fatsvage. De monstre er godt nok fatsvage. Du kunne dræbe dem med en pickaxe. Men en økse skader faktisk mere end en pickaxe. Jeg er lige i gang med at skaffe din løn, ja. Løn og løn. Hvorfor lige præcis løn? Er du klar nu? Kasper? Det er det, du gør nu. Det er først nu, du lige kom på. Så 75. snakker du om en lønforhøjelse. Ja. For hvad taler du om? Jeg skylder dig ikke 12.000. Nej, alt hvad jeg skylder dig, skriver jeg ned på en indkøbsliste. Nej, skal du faktisk ikke. Til. Hvad er arvel? Du mener angle. Nå. Men de koster kun 3.333. Nej, den koster 3.319. Jeg tænker bare på det tal, som jeg tror. Jeg ved i hvert fald, du var nede med 3.300. Det har du ret i. Men de sidste to har du ikke ret i. Magnus? Du vil? Magnus, hold op med at slikke. Nå, Magnus er ikke med. Troede du var Magnus? Hvorfor hedder du Forever Arlen? Hvem er ham der Arlen? Hvorfor? Jeg føjer altså lige Magnus. Det er mig, der vil Forever Arlen. Jeg ved ikke, hvorfor hedder du det? Fordi jeg har lyst. Det er et dårligt navn, det Fordi her. jeg kan. Oliver! Ja. Ikke noget! Daniel, Ja. du har lorten. Det er noget, man laver på skolen, når der er en, der siger H-ordet. Du har lorten. Man må ikke sige H-ordet, fordi så får man det, der kaldes lorten på min skole. Så i stedet for... Jeg har jo ikke sagt H-ordet. Jeg ved godt, hvordan jeg har ikke sagt det. Jo, han sagde Kasper, og så sagde du H-ordet. Og så derfor, i stedet for, når man siger Kasper, så skal man sige ja. Man siger ikke H-ordet. Man kan også bare sige, så prøv at sige mit navn, Olli. Danny? H-ordet. Prøv at sige mit navn så. Olli. Det navn, vil du købe det?
Nej, desværre. Jeg synes altså selv, det er ret fint, så det er fint nok, hvis du ikke tør at købe det. Nej, det er fint nok, at du ikke tør at spørge om det, for Jeg det er har så dit navn igen. Kan du se, hvad det hedder? Du fik mig til at lave en stribe i min tegning. Ja, det var en tegning. Sådan. Nu skal det være svikket for en. Kasper, da du sagde det, ikke? Og jeg var inde på Skype, så kunne det godt ligne de billeder, du ulmer og bare sådan. Au! Op mod månen. Hvad? Hej, er du under dit billede? Ja. Ja. Hej. Ja. Det er meget underligt, at du med. Jeg er bare sådan. Men det er bare også rigtig dejligt, at han skiftede væk fra det der Mario. Det der ligner bare sådan. Kan man fucke med dig? Hvad? Hører jeg lige efter? Sagde du lige klaptur? Eller du fik det til at være klart? Sagde du? Jeg ved ikke, hvad jeg kan sige noget. Ikke nu, Kasper. Eller er der ikke nogen løn? Dit billede til det her. Og så er der ikke nogen lønforhøjelse. Hvis du går ind og skifter det billede nu. Og lige, det er det, jeg mit billede siger. Jeg sendte over Minecraft. Jeg kommer og fucker dig. Okay. Det er det, jeg synes, at mit billede siger uden at sige noget. Men før der lød det, som om du sagde boller i stedet for fucker. Jeg kommer og boller dig. I stedet for at sige, jeg kommer og fucker dig. Hvad for en løn? Jeg føler, det er gået 2 timer. Det er der sgu også. Der er gået 2. Der er faktisk gået 3. Nej, der er faktisk gået... Hvor meget er det nu? Hvad for en løn er det, han får løn for? Han får løn for ikke at farme. Nå, han får løn for farme eller hvad? For ikke at farme. Det lyder mærkeligt. Må jeg godt få penge for at farme? Nej. Hvorfor ikke? Okay, hvis du varmer alt inden for den her, så tjener du 5.000. Og jeg skal have det hele. Okay, undtagen 8, fordi jeg har allerede 8 på mig. Ja, Altså så alle før... inden for den her. Ja, og så sæt det igen.
Ja, han skal altså også sætte det igen. Ja, det skal jeg efter jeg har... Så tager jeg det bare. Det er du langsomt. Det er solseng for vores så hvis det var min løbe, det kunne meget stærkere. Tis. Husk nu, du skylder nogle masse ting. Nej, jeg skrev det ned på min huskeliste. Nej, men det var derfor, du skulle skaffe det. Og så den der Fidelity 5. Nej, ikke der med min hus. Så dræb den. Au, Enderman! Jeg har ikke flere spillet på mig. Den Nu er skal vi skal. ramt sig selv. Så. Kip. Jeg har sendt dig, hvis du har tjekket i chatten, ellers må du rulle op i chatten og kigge. Og jeg har taget de 9 note fra. Jeg løber efter. Det er langsomt på det her solsag. Jeg har fået en nyt hoved. Ikke et, flere. Ja, jeg kan godt se, jeg har fået et eller andet sort med grønne øjne og brune. Ja, det får vi fra... Og den der hætte over, som der ligner dig engang. Og så har I også fået den der dino. Nej, du har ej. Okay, må jeg se den, Kasper? Nej, du lagde den derop på væggen. Nej, jeg tog den fra en af dine kister og lagde den op på væggen. Alle vores hoveder skal op og hænge der. Ja. Så du svømmer hen og lava? Har du set, Kasper? Min søster. Hej. Hvad er det, du har fået?
Du holder du dem så ikke for dig selv? Det er Her kommer Westover. det, Nej, det er min. Her kommer Westover. Hey, du skal ikke gå og nakke mit Westover. Hvis du går ind. Men jeg skal lige tage sige, at hvis du går ind foran, så kommer jeg til at slå dig. Han går ikke på vej. Det er på vej. Så Kasper, du skal ikke prøve at tage jeg fik det. Det er der. Hvor er I henne? Jeg har noget til jer. Nej, jeg har noget til jer. Ikke noget til Kasper, og han stjæler mine ting. Det er sådan her, jeg mener. Det fløj igennem. Lad os prøve at gå. Nej, jeg mener jo ud til den side. Jeg mener jo ud til den side. Nu stopper I begge to. Du har taget det, jeg mener. Danny, ti stille. Og du tiger stille, Kasper. Og du stopper med at slå. I begge stopper med at slå lige nu. Nej, det var vist mig. Det er fordi, jeg holder min mus imellem begge mine ting, og så kommer jeg til at klikke lidt, og så grabber jeg ind i kanterne. Lad os, vi skal op på... Desværre jeg lukker lige døren. Vi skal op på lab. Kom ind. Danny? Han når det jo helt sikkert. Han tager Okay, klar til at se den? Stop, Kasper! Han er drillet. Jeg er klar. Danny og jeg holder væk fra hinanden. Jeg kan ikke se noget. Smut lidt længere hen mod Danny. Nej. Okay, Jo, for jeg skal også kunne se ham. Godt der. Den kommer der. Så I den. Den sprang ikke. Flå den bare lige op. Og lige du har ikke lavet den rigtigt. Jeg har ikke lavet den. Jeg købte den. Den er ikke med noget. Der er ingenting i den. Der er ikke noget i den. Det er derfor. Stop din. Kan du komme ned, Danny? Nej, fordi han Jamen. han lukker døren, og så slår han os. Jo, du kan sagtens komme ned. Kom ned, Danny. Jeg kan ikke. Jeg bliver slået væk. Af Kasper. Kom ned. Okay, bare. Vent.
Jeg slog deres børn med min bare hånd. Nu står der nu. Har jeg så meget ammo. Okay, lad os strække det. Jeg har det nu. Det var fordi du slog mig så mange gange under vand. Det var mig. Jeg var nødt til at sætte en fange for at blive Du må sætte fange. Ja.